Corona. Golf Company Day. Hvad er det for noget? Jamen, det er jo et rigtig godt arrangement, vi har lavet i mange år efterhånden. Jeg tror, vi nærmer os nok snart 20 år, hvor vi har haft det her partner golf arrangement. I dag er det Bjarne Nielsen Biler, som er eventsponsor, og vi er 85 herude i dag, ude i Esbjerg Golfklub. Og det er sådan en dag herude med FB og en masse golf. Hvordan er det? Det ser vi frem til hver år. Det er super. Vejret er godt i dag. Banen er jo som sædvanligt svær, men sådan er det jo. Holder til fairway, det kniver lidt med, men vi prøver. Der er rigtig mange erhvervsfolk, der godt kan lide at spille golf, og det er en hyggedag, hvor vi også har. Vi har hele truppen med i dag, og det er vi rigtig glade for, at de har fået fri fra træning i dag for at komme ud og spille golf. Man hygger sig sgu egentlig ved at gå herude, og så er man lidt på putting green også, der ikke er så meget. Og så møder man lidt sponsor, og så er man ude og slå lidt og få nogle gode fif. Nå, men det er selvfølgelig altid rart at kunne komme ud og se noget andet. Og være sammen med holdkammeraterne og sponsorerne og snakke lidt med nogle andre mennesker. Og så det er sgu altid hyggeligt at snakke med sponsorer og høre sådan deres dagligdag og hvad de ligesom går og laver. Så det er selvfølgelig altid fedt at kunne komme ud og så bare slappe af. Det er altid dejligt. Har du fået nogle gode fif til, hvordan du måske sådan kan blive en bedre fodboldspiller end nogle af dem, der ikke spiller fodbold? Det vil faktisk ikke engang snakke så meget om, men måske jeg skulle høre lidt om, hvordan man bliver en god forretningsmand i stedet for. Altså, vi har jo mange, der er ude at spille golf, og dem, der ikke har kortet af vores spillere, de spiller så på den uøvede på par 3-banen, hvor de har en træner på, og så lærer de at spille. Og vi har også nogle enkelte partnere med, som ikke har kortet, som også spiller sammen med de uøvede spillere. Du siger selv til mig, at putting, det er din spidskompetence på golfbanen. Hvordan kan det være? Det må være efter noget minigolf, vel, man har spillet, når man var lidt yngre, og når man er hjemme og tog med familien og spiller. Du skal tage den største kompetence, du har på din fodboldevne og flytte over til golf. Hvad tror du lige umiddelbart, du vil vælge? Det er den der sukkerfod der. Altså, finessen. Den er også her. Altså, Kingborg, er han en stor favorit? Jamen, han vælger jo åbenbart at droppe den store bane, fordi han følte sig lidt træt, så han ville gå med os, der ikke var så gode. Altså, har du jo sådan en stor favorit, du lige kan fornemme, der klart er favoritten til at tage sejren for jer? Ja, Tramberg. Han er flot. Sejren på træbanen, tager du den gerne? 100%. Men har du set, hvem jeg er op imod? Det er altså ikke et skarpt felt, vi er. Også som ikke normalt spiller golf. På træbanen kan det være, at jeg kan udfordre nogle af de andre, som ikke rigtig har golfkort. Vi har lige været rundt på den lille bane derhen og lave nogle indslag, altså det er ikke højt niveau. Det er det altså ikke. Hvordan er stemningen herude sådan en dag som i dag? Den er super. Det kan ikke blive bedre. Solskin, så har det måske været endnu bedre, men nu tager vi hole in one over på 9'eren.